Non væk. Hvorfor lugter jeg sådan noget? Hvor er Bonnie? Bonnie stod lige der, din smidtib. Eller det tjekker. Det er ikke så godt, det der. Hvad er den der? Ej, det er bare, det er så kaldt, det der. Hun står der sted. Hun er der ikke længere. Nej, Bonnie. Hvor er det klamt, det der lort. Chica pica! Hvad laver du? Jeg synes ikke, at du kommer til skade. Det gør jeg også. Det gør også på videoen, you know. Au, min tås er min tås er faktisk god. Hvorfor er der ingen, der aner, hvad der sker, når du slår dig? Nej, det er faktisk godt. Åh, Bonnie står lige derude. Chica er der. Hvor er Chica Pica? Hvor er jeg ved, hvordan man får hende væk. Hvordan? Man kan bare klikke den næsten af, så nogle gange så går den. Det gør Bonnie også. Det virker det nogle gange. 6 a.m. 6 a.m. Kom nu! 6 a.m. Kom nu! 6 a.m. Ja! Må I gøre!